My name is Glenn. I work at Burger King. Okay, stop. Jeg burde sine forældre med. My name is Stein. Guess how many fingers I have? Guess how many fingers I have? Gæt, hvor mange fingre han har. Yeah. 2. No, 10. Prøv at lade med at grine nu. Det er ikke sjovt, når det han gør det. Nej, overhovedet ikke. Fint. Nej, jeg griner ikke. Okay, prøv at være helt stille. Nej. Det er ikke sjovt, Stein. Det er overhovedet ikke det sjovt, det du laver. Du vil bare sige det. Var det som om han ikke er sjov? Nej, den skal til Jonny Nakker. Ja, var det som om han er sjov? Det er alt det, han gør. Ej, jeg vil gerne afsted, men jeg vil kun lade det op. Tine. Det er bare sjovt. Okay, det er ikke sjovt. Nej, vel. Nej, vel. Mor. Jeg er ikke flyttet. Ja, den her videofilm, den er god. Ja, og 2 minutter nu. Og så er der en, der sagde... Det fik han lige pludselig gang i benet. Det tror jeg ikke på. Så var Rine, skal tage et billede. Okay. Jeg prøver at være komiker. Det tror jeg, han bliver, når han bliver voksen. Og det er ligesom Simen, der skal have pizza med. Det der, det er direkte mobning, hvis du sender det på tv. Bare lige så du ved det. Men det er også bare det der med det der. Ja, men... Tine, det er ligesom Simen, der skal være pizzamand. Fordi han Vil du være pizzamand? Vil du være pizzamand? Men det var Skal du være pizzamand? Tine, det var overhovedet ikke, eller ikke sådan et dværg, de opfører sig. My name is Glenn. Okay. You want a piece of me? You want a piece of me? Piece of me? You want a piece of me? Og Bjørn, hvad er jeg ser kameraet? Ej, nu skal jeg da vel mig. I can't find my bacon. Where's my bacon? Din hvad? Bacon. Hans bacon. Nej, han arbejder på Burger King. Nu er det 3 minutter og 50 sekunder. 5, 2, 8, and 2 times. Man kan aldrig få brugt det. Der sover godt i nat. Ja, det tror jeg også. Ja, den her tror jeg ikke koster 1000 kroner. Nå, den har kostet 1000 kroner. Hvordan kan det så? Ej, jeg tror jeg ikke, den har. Vi ses senere. Ja, vi ses. Hej, Rebecca. Hun har taget din hat. Hvor blev hatten? Jo.